Deres højhed, deres excellence, ærede medlemmer af Shen, ærede gæster. Jeg vil nu give ordet til vores Belle Delegé, Jørgen Krik. Tak, Peter. Deres højhed, deres excellence, kære alle. Jeg vil gerne byde rigtig hjertelig velkommen her i aften til vores årsafslutning på fantastiske Kokkedal Slot. Kokkedal Slot, til dem der ikke ved det, blev opført i 1746, et rigtig gammelt sted, som en lystejendom til Christian August Lensgreve von Bergentin. Bergentin, hvis sal vi lige har været oppe i, første sal til vores ceremoni og året efter. Den blev ombygget flere gange og har få år siden gennemgået en omfattende renovering, så nu står i al sin enestående pragt. Bare se den her sal og kigge op og se de Champs-Élysées, prøv at se det hele. Det er så fantastisk. Fantastisk sted. Det er skønt at se så mange til stede i aften. Arrangementet har været udsolgt et rigtig godt stykke tid, så der er alt hvad at trække af pladser. Til information er vi 88 stås. At vælge en fjerdedel af gæster, og det er vi rigtig glade for. Vi kan godt lide at dele glæden med Shen med gæster og venner. På det vedlagte menukort, som I ser, der kan vi se, hvad vi har ventet i aften. Det ser rigtig lækkert ud, og vi glæder os meget. Der er også et per bord, hvem er hvem, og så I kan ikke læse det, for det er alt for småt. Men det kan man, hvis man sidder hjemme under lupen med rigtig godt lys og læsebrillerne på. Ja. Med tanke på vores gæster, så vil jeg gerne lige citere Shens ordensregler. Jeg ved godt, at medlemmerne har hørt dem før, men det er godt lige at gentage dem. Det er et sæt internationale frivillige spilleregler, gældende for alle Shen-middage, som vi vælger at indordne os under. Det lyder: vand drikkes for tørst, og vin er for nydelse. Varme retter skal spises lige når de bliver serveret. Salt og peber er kun på bordet, hvis kokken ønsker det. Taler under middagen er ikke tilladt efter min. Der ryges ikke under middagen, efter kaffen kan der ryges. Og så det er under middagen ikke tilladt at diskutere politik eller religion, og som vi har nævnt nogle gange, også konspirationsteorier. Man rejser sig ikke under middagen, kun hvis aldeles nødvendigt. Og så den sidste, som jeg altid skal huske selv: mobiltelefoner er slukket eller på silent under middagen. Med dette ønsker jeg alle en rigtig hyggelig, dejlig aften, og jeg synes, vi skal sige skål på Shen. 2, 3. Vive la Shen!